Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Green Comfort. Her vil fat i en super smart Chelsea Boots lave den her flotte mørke grønne farve. Den er lavet i ruskind, og skinnen er præget, så det ligner krokoskin. Der er elastik i begge sider, så den er lige til at trække på, og så vejer den næsten ingenting. Støvlen er lavet på en EVA-sol, og det er hele materialet, både hælen hernede under, og der er god profil under, som står ordentligt fast. En EVA-stol er meget let, meget fleksibel og meget stødeabsorberende, så den er altså super skøn at have på. Indeni er der en aftagelig stol, som der altid er i Green Comfort, som man selv kan putte sin egen i. Og ellers så kan man bare nyde den her gode stol, som er Green Comforts Energy Sol, der er stødeabsorberende i sig selv. Man træder den aldrig flad, den bliver ved med at være lækker blød at have på. Støvlen rummer godt i bredden. Det er en god idé lige at imprænere den inden brug med en rigtig god ruskensimprænering, og så en gang imellem give den noget ruskensopfrisker, som bliver ved med at være flot, grøn og lækker i skinnen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.